Altså virkelig små midler i dag kan blive til virkelig mange penge i et langt løb. Og hvis jeg havde startet, når jeg var 18 år eller 20 år, så havde jeg haft en virkelig, virkelig god pose med penge i dag. Jeg hedder Linnea Schmidt. Jeg er 34 år gammel. I 2015 så flyttede jeg til Aarhus, og det var egentlig der min sådan, ja, investeringsrejse begyndte. Fordi jeg tog et stort lån, og jeg fik simpelthen sådan en økonomisk angst over at sætte der, altså alle de der penge på kontoet i minus. Så tænkte jeg, okay Linnea, nu skal du fordybe din økonomi. Nu er det tid. Jeg har altid syntes, at økonomi var det mest kedelige ever. Altså pensionen er sådan det kedeligste år ever. Og jeg vidste, at jeg havde noget, som havde en fond inde på min bank. Men jeg var bare mega bange for at gøre noget ved det, for jeg vidste ikke, okay, hvis jeg trykker selv, hvad skal jeg så op? Altså, hvad er det for noget? Et depot? Altså, jeg havde ingen anelse, hvad det var for noget. Altså, jeg vidste næsten ikke, hvor nagt det var for noget, inden jeg begyndte, og synes også, det var lidt sådan tørt. Og det var noget for nogle mennesker, som vidste noget, som var eksperter. Og så det var egentlig den der økonomiske angst, som fik mig i gang med at investere. Og der satte jeg mig ned og begyndte at læse virkelig meget på nettet, og jeg bestilte også hjemme nogle bøger, og så fik jeg også råd at bare at prøve. Så jeg oprettede mig på en investeringsbank og købte min første fondsandel. Jeg tror, at jeg kan påvirke min omverden mere med mine investeringer og mine penge, end hvis jeg tager en simpelthen til kortere bad om morgenen. Og det er også noget, som er faktisk som en stor motivation, synes jeg. Så det er egentlig det, jeg brænder for. Også med det, jeg skriver selv på mine blogs. Men kig på mig, jeg er en helt almindelig pige, som har en lille familie. Og jeg investerer. Jeg er ikke nogen ekspert. Jeg er ikke uden at økonom. Investering er farlig. Jeg tænker mere, altså, hvad har man for drømme, når man er ung, og hvordan, altså, og egentlig også, hvor lidt man kan spare op og investere i dag. Hvor meget det kan blive til i det lange løb. Og det er sådan renters rente, altså magien ved renters rente. Og det kan virkelig blive mange penge. Og man mærker det jo ikke. Altså 200 kroner i måneden, hvis jeg havde startet med det, når jeg var 18 år. Og jeg mærker også selv, at altså, jeg har virkelig brug for et forbillede. Når jeg har begyndt at investere, så var det virkelig mange kvinder, som hjælpte mig at komme i gang. Og jeg tror også, at det er derfor, jeg blogger, og at jeg stiller op til interviews, og at jeg er med til ting og sager og holder oplæg. Fordi jeg tænker, jamen, hvis nogen ser mig og kan spejle sig i mig, hvis hun gør det, så kan jeg også. For jeg var jo sådan en chok, jamen, altså, Linnea, hvis, altså, jeg er jo ikke økonom eller nogen ekspert overhovedet, men hvis jeg kan investere i mig, så kan jeg jo aldrig investere.